Mr. Beast Chocolate Feastables. Hej alle sammen og velkommen til Carl Geisler. Jeg er 8 år, og i dag så skal vi rate den her Mr. Beast chokolade. Wow! Jeg tror den kommer til at smage godt, og det med smag af mørk chokolade. Og jeg håber at den her video kommer til at blive god. Woo! Og jeg skal også rate den, ja, som jeg har sagt. Ja, og her kan I se den her Mr. Beast chokolade. Og jeg har købt den i normal, og det er kommet til Danmark. Og i normal på midtpunkt, så der kan I også godt købe den. Ja. Lad os få bestilt den her Mr. Beast chokolade hjem i en fart. Så fik jeg den ud af skærmen. Ja. Nu har vi den i hvert fald. Og nu skal vi smage på den. Abo. Mr. Beast chokolade. Den smager faktisk meget klassisk mørk chokolade. Men til sidst, der kommer lige en lille bitte karamel. Wow! Meget lille bitte karamel. Men jeg vil rate den sådan. Og man kan scanne den her og se mere om Mr. Beast. På grund af der er også nogle andre end kun den her af Mr. Beast chokolade. For eksempel en sjov en, som det hedder These Nuts. Og nu skal vi rate den. Jeg vil give den en score på 10. Det smager rigtig godt. Det får en 10'er, fordi det er ikke helt klassisk chokolade, som det smager af. Det smager også, som jeg har sagt, lidt af karamel i starten, men det er meget sød karamel, og det er en meget sød chokolade. Og det synes jeg gør det faktisk meget godt. Så det er derfor, jeg gerne vil give den 10. Wow! Oh, nej. Der er kun et stykke tilbage. Ja. Og det er det stykke, som der står, man skal dele. Nu prøver jeg at smage det. Den er tom! Tak fordi I så med på den her video. Men husk lige at like her, og husk at subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad, men vi ses i næste video. Adios, amigos!